Hej, hold 14. Det er Katrine her. Jeg er stegneserieunderviser på Billedskolen i Tvillinghallen. Nu skal I se. Det her, det er det, vi skal lave i dag. Det er kruseduller, det er cirkler og det er ansigter, der tilsammen bliver sådan en god pulje ansigter med flot hår. Det I gør, det er, I starter med at tage et stykke papir, hvad I nu end har. Jeg har lidt forskellige remedier her foran mig. Jeg har en helt almindelig kuglepen, en spritus, en woody, som det så hedder. Det er også en form for fedtfarve, en blyant, en pensel, hvortil vi kan åbne. I det her tilfælde er det noget ikuline. Man har også muligheden for at tage noget akvarel. Det er jo fuldstændig an på, hvad I har derhjemme. Det er kun jeg selv, der ved det. Nå, nu skal I se. Det, der skal ske, det er, at I starter med at lave sådan nogle sjove små kletter. Eller det hedder jo ikke kletter. Det hedder kruseduller. Og I kan bruge... Nu bruger jeg lige venstre hånd her, så går det rigtig godt. Det, I skal være opmærksom på, det er bare at tage imod... hvad skal vi sige... de fejl, der måtte opstå, eller man kan nærmest ikke andet lave fejl i det her. Så det er sådan en sjov lille opgave, hvor man bare kan, nogen vil sige, slå hjernen fra. Man kan også prøve at lukke øjnene, se hvad der sker. Man kan lave nogle små, man kan lave nogle meget større. Godt. Nu tror jeg, jeg tager penslen her. Det, der skal ske nu, det er, at nu har vi nogle kruseduller. Så kan man vende og dreje papiret, som man har lyst til. Så dypper man, eller det gør jeg her, dubbelip. Nå, nu skal I se, det der skal ske, det er, at vi skal have lavet det bliver et hoved på den her lille krusedulle. Det vil sige, at nu, og jeg sidder faktisk og tegner på hovedet lige nu, skal jeg lige gøre opmærksom på. Vi får en lille karakter henart, jeg giver ham nu. Det vil sige, at han får sådan noget flot, funky hår. Og det, der er ved det, det er, at det hår vil ikke se sådan ud, hvis I havde været for bevidste om, hvordan det hår var lavet. Men I startede ud med en krusedulle, som så blev til håret. Man kan også ligesom... skal vi prøve med ham her? Han kan blive sådan en sjov, lang... Det kan også være, at han i virkeligheden får sådan nogle meget store øjne. Måske det er ligefrem en form for dyr. Så kan man tage en spritus, og det kan også være, hvad skal vi gøre, skal vi? Det kan også være, det er en anden form for hovedbeklædning, og ham her, han er også funky. Måske han skal have sådan lidt mere aflangt, det kan være han aflangt hoved foran sådan nogle her. Måske er han glad eller sur, det ved jeg ikke. Det kan også være, han har nogle fregner. Måske har han sådan nogle, han har sådan nogle bloder inde i øjnene. Det, der er opgaven, det er at lave kruseduller rundt på papiret, lave et ansigt, eller undskyld, et hoved hedder det, og så et ansigt på, så man til sidst får fyldt hele sit papir ud med alle mulige forskellige ansigter. Og det er simpelthen håret, der er startskuddet, og det er sådan lidt anden måde at gå til værks på, fordi det er rigtig tit, måske ansigtet eller hovedformen, vi fokuserer på. Jeg vil lige vise den her for øvrigt, hvor at man også kan rode med, at det er i profil. Man kan også rode med, at det bliver en form for hat, man har gang i. Det her lige før, det ligner sådan en, at hovedet er, hvad skal vi sige, åbent. Kan I se det? Så har vi ham her, en lille short med meget lidt hår op på hovedet. Man kan også bruge det som var det pandehår. Ja... Det er en let lille opgave, der ikke kræver alverdens, og den kan gøres hjemmefra, som jo er måden, vi kan gøre det på denne gang. Så jeg vil sige rigtig god tegnelyst til jer alle sammen, og vi ses på den her mærkelige digitale måde. Ja. Ha' det godt derhjemme. Ciao, ciao. Hilsen Katrine.